Hvis nogen lige pludselig stod ude i din baghave og borede, vil du så ikke godt lige have haft besked? Det ville de i hvert fald godt i Aalborg Kommune. Her har Total fået tilladelse til at lave prøveboringer efter skiforgas, uden at nogen vidste noget. Ja, og det er de nogen, der ikke vidste noget. Det var blandt andet byrådsmedlemmerne i Aalborg Kommune. Her blandt naturligvis socialdemokratisk borgmester Thomas Kastrup Larsen. Hvad var din reaktion, da du fik det her at vide i sidste uge, var det så for dig? Jamen altså, det var øh, chok. <laughs> altså, fordi det havde vi ikke øh, hørt noget om. Det er ikke noget, vi har øh, haft politisk behandlet. Og jeg stillede jo straks et par spørgsmål ind i by- og Landskabsforvaltningen og i miljø- og i forhold til det her. Og de øh, kendte heller ikke noget til det. Så <clears throat> jeg synes jo, det er rigtig, rigtig træls, at man i forbindelse med, at man giver en tilladelse til at bruge i Frederikshavn, at man så lige tager de omkringliggende kommuner med for en sikkerheds skyld. Øh, så øh, jeg er meget skeptisk i forhold til det her. Og rigtig, rigtig ærgerlig over, at man kan have sådan en proces i ministeriet dengang. Ja, hvad skulle de have gjort, synes du? Jamen altså, hvis det er, at man giver en tilladelse til udvidning af den slags i en kommune, så synes jeg, at man skal henvende sig og tale med den konkrete kommune om, om det er, at man synes, det er i orden. Og vi gør jo rigtig meget for at beskytte vores drikkevand i Aalborg. Vi køber arealer op, vi laver dyrkningsdeklarationer, så der ikke kan blive kommet ud med forskellige sprøjtegifte og for meget gødning og sådan noget. Og øh, det skal jo ikke sættes så styr ved, at uh, totalt så kommer og får lov til at bruge efter skifagas. SF har jo foreslået i, i byrådet, at, at netop I uh, går til Miljøministeren mm. og, og siger, at uh, vi skal have lov til at sige nej mm. her i uh, kommunen. Hvad er din indstilling til det? Jamen altså min indstilling er, at jeg synes, det er et ganske udmærket forslag, som SF er kommet med. Jeg synes, vi skal have lavet en, en afdækning af alle de muligheder, vi har i forhold til at, at obstruere imod øh, det her skifergas. Og, øh, og så synes jeg, at vi skal rette en henvendelse til Miljøministeren, som SF foreslår, fordi at, øh, vi er kendt for at være epicenter for vedvarende energi. Vi har 210 vindmøllevirksomheder inde i Aalborg Kommune, i vores brancheorganisation. Vi er stærke forhold til biogas, i forhold til biomasse, i forhold til concentrated solar power. Og det er det, som jeg egentlig gerne vil være kendt for, og ikke for, at vi skal til at udvide en gas. Men nu har vi jo tidligere hørt i forbindelse med prøveboringerne i dybet, at Miljøministeren har været ude at sige, jeg er faktisk modstander, jeg vil ikke give nye tilladelser, mm. Mm. men en aftale, Staten har indgået, og givet øh, en underskrift til total. det vil jeg ikke ændre på. Og i det livs lyder det jo ikke til, at øh, du kan få lavet om på noget som helst. Nej, men øh, jeg synes i hvert fald, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at man sætter et politisk pres i forhold til, for det første, at øh, der ikke skal give sådan nogen tilladelse, uden er, at vi bliver inddraget og får mulighed for at forholde os til det, og vi i byrådet tager stilling. Og det næste, der ligger i forhold til, det, det er jo, at øh, vi, og i hvert fald jeg, synes, at det er en dårlig idé, at der skal udvindes skiffergas i Aalborg Kommune, og derfor øh, vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at kunne med til at forhindre det. Og der, der er et politisk pres en, en vigtig del af sådan en sag, og så skal vi jo også... Behandle alle miljøgodkendelser ved VM i forbindelse med sådan nogle ting, og der har vi også mulighed for at gå ind og sige nej. Men hvis du var blevet spurgt dengang for 4-5 år siden, så havde du sagt nej? Jamen, jeg kan ikke forestille mig andet. Altså, og øh, i det hele taget, altså, så, øh, så må man jo sige, at, at øh, når det er, at vi taler omkring sådan nogle vitale interesser som det her, så er det jo altså en god idé at tage de lokale myndigheder med på råd i stedet for, at man bare giver en tilladelse og så siger, nu kan I så få lov til at gå ud og lave prøvebord Thomas Kastrup Larsen, tak fordi du kom med i studiet.